Jeg vil i denne video ved hjælp af denne bold forklare kort om potentiel og kinetisk energi, og vise hvordan man ved hjælp af de her to energiformer kan udlede en formel som hedder undvigelseshastigheden. Og til sidst vil jeg udlede igen fra den formel, som vi får for undvigelseshastigheden, en ny formel, som hedder Schwarzschilds formel eller Schwarzschilds radius, og forklare, hvad vi kan bruge den til. Vi skriver kinetisk energi som K, og potentiel energi som U. Og når vi ser bolden, når vi forestiller os den grønne bold her i min hånd, så er den primært under påvirkelse af den potentielle energi, som trækker bolden nedad, den kraft, som der også hedder beliggenhedsenergi. Der er altså ikke noget kinetisk energi, udover den lille bitte smule, som bolden måske bevæger sig rundt i min hånd. Men det er vigtigt at forstå, at kinetisk energi er bevægelsesenergi, og potentiel energi er beliggenhedsenergi. Vi skriver altså den form, som bolden har i min hånd lige nu, som energien kinetisk energi 1 og potentiel energi 1. Det, der så sker, når jeg giver slip på bolden, og den daler ned mod jorden, er, at en masse, eller faktisk al den potentielle energi, som er oplagret i min hånd, den bliver omdannet til kinetisk energi, eller man kan sige, at i takt med, at den potentielle energi bliver mindre, bliver den kinetiske energi højere. Og når vi så forklarer den energi, som bolden har på vej ned, skriver vi det som K2 plus U2. Når vi skriver, at de er i lig med hinanden, så er det altså fordi, at det skal forstås som, at der ikke sker noget energispild i det bolden, den daler ned. Der vil altid være den samme mængde energi lagret i bolden, men det vil blot skifte mellem at være kinetisk eller potentiel energi, altså er der en energibevarelse. Vi kan skrive den kinetiske energi, den kan vi definere som K i lige med en halv M gange V i anden, hvor M altså er det objekt, som bevæger sig, og V det er farten. Vi kan ligeledes definere den potentielle energi U som værende lige med minus gravitationskonstanten, som er en naturkonstant, egentlig blevet givet på forhånd, gange stort M gange lille m over R. Men hvad er stort M og hvad er R? Det store M, det er den masse, eller det objekt, som trækker i det mindre objekt. I det her tilfælde kunne det store objekt være jorden. Altså det store M, det kunne være jorden. Og radius, det ligger sig altså til det store M, det er radius af det store M. Det kunne eksempelvis her være en radius af jorden, hvor det lille M kunne defineres som den lille bold. Vi forestiller os nu, at vi skyder bolden langt ud, og den lige nøjagtigt får så meget fart, at den ryger helt ud af jordens tyngdefelt. Og så ser vi altså, at energien er kinetisk, at den kinetiske energi er potentiel energi, en halv gange m gange v i anden, plus den potentielle energi, gravitationskonstanten gange stor m gange lille m, divideret med r, er lige med 0. Og hvis vi forestiller os, at det her det er jordens tyngdefelt, så ligger bolden altså lige herude, og derfor så er dens energi lige med 0. Men hvorfor er den så det? Bolden er hverken under påvirkning af kinetisk eller potentiel energi, i det at den i den kinetiske energi ikke har noget fart på, altså V er lige med 0. Og herover der er vi, at den ikke under påvirkning af noget tyngdefelt, altså findes der ikke en værdi for det store M, som i det tilfælde kunne være jorden. Altså vil den kinetiske energi være lige med 0. Men kunne det ikke være interessant at finde ud af, hvor høj hastighed vi skulle skyde den her bold ud, for at den ville komme ud af jordens tyngdefelt? Altså også den formel, som hedder undvigelseskonstanten. Undvigelseskonstanten kan vi finde ved at isolere V, og det vil vi gøre nu. Vi starter med at ophæve parentesen. Det kan vi egentlig bare gøre ved at fjerne parentesen her, og nu står der så plus minus, det vil sige, at der kommer til at stå minus herinde. Vi vil så få den potentielle energi, vi vil få hvert led til at stå fra hinanden, og det er altså den potentielle energi, G gange stor M gange lille m over R, over på, eller i begge led. I det vi gør, det vil vi se, at ledet så forsvinder herover i det, der står minus den potentielle energi. Der vil altså komme til at stå en halv m v i anden i lige med gravitationskonstanten gange det store m gange lille m over R. For at indlede at isolere V vil vi gerne have det der halve væk derovre. Det gør vi ved at gange med 2 på begge sider. Når vi ganger med 2 på begge sider, kommer det til at stå mv i anden i lige med 2 gange g gange det store m gange lille m over R.
Vi vil nu have isoleret V, og hvordan kan vi gøre det? Det kan vi gøre ved at dividere med m på begge sider. Når vi dividerer med m på begge sider, forsvinder m'et over fra V'et af, og ligeledes forsvinder det også over på højre side af lighedstegnet i tælleren. Vi ser V i anden er lig med 2 gange G gange stort M over R, altså M vægt på begge sider. Til slut, for at få V til at være helt isoleret og ikke stå i anden, kan vi tage kvadratroden i begge led på begge sider af lighedstegnet, og der kommer til at stå V i lig med kvadratroden af 2 gange store M gange, gange, det er ligegyldigt, hvordan vi skriver det, men for overblikket skyld skriver vi 2 gange G gange M over R. Den er formet undvigelseshastigheden, og som sagt, så det vi kan bruge den til er at finde ud af, hvor meget fart vi skal skyde et bestemt objekt væk fra et objekt, som trækker i den, for at den kommer ud af dets tyngdefelt. I det her tilfælde kunne det være at skyde bolden væk fra jordens tyngdefelt. Hvad vi nu indvidere kan bruge den her formel til, er at finde og udlede den formel, som hedder Schwarzschilds formel, eller Schwarzschilds radius. Og Schwarzschilds radius, det er en formel, som kan fortælle os, hvor forholdene mellem radius af et objekt, eller et nok større objekt, forholdet mellem radius af det objekt og massen af det objekt, og hvorfor og et lys ikke kan slippe væk fra dets tyngdefelt. Altså kan vi udskifte farten med c, som står for lysets hastighed. Og vi siger så c i lig med 2 gange g gange stort M over R. Og da den hedder Schwarzschilds radius, og det som vi egentlig bruger formlen til, er at finde radiusen og forholdet mellem massen, så forholdet mellem en masse og lyset ikke engang kan slippe væk fra dets tyngdefelt, vil vi altså isolere R, som er radiusen. For at isolere R, kan vi starte med at opløfte det hele i anden, så vi får fjernet kvadratroden herover. Vi skriver C, vi opløfter det i anden, og vi får et C i anden i lige med 2 gange G gange M over R. Vi vil nu have R over på den anden side af lighedstegnet, hvilket vi gør med at gange med R på begge sider. Der kommer altså til at stå C i anden R i lige med 2 gange stor G gange M. Og til slut, for at få isoleret R helt, kan vi se, at vi skal dividere med C i anden, lysets hastighed i anden, på begge sider af lighedstegnet på begge led. Der kommer altså til at stå R i lige med 2 gange gravitationskonstanten gange stort M over C i anden. Den formel, som vi har her, er også den, som vi kalder Schwarzschilds formel. Og for lige at forstå det helt præcist igen, så er det den radius, forholdet mellem radius og en masse, som vi kan se, at lysets hastighed ikke kan slippe væk fra. Men vi går lige tilbage. Vi kigger nemlig her på den kinetiske og potentielle energi. Men virker den kinetiske energi for alt? Nej, det gør den nemlig ikke. Vi kan nemlig forstå, at den for eksempel ikke fungerer for fotoners energi, den kinetiske energi ved en foton. Og det gør den ikke, i det vi ikke forstår en foton som at have en masse. Altså en foton er der, men vi kan ikke veje dens masse, altså kan den heller ikke indgå i formlen her i den her kinetiske energiformel. Hvis vi vil regne energien for et foton, kan vi bruge formlen, som hedder EF, energien for fotonen, i lige med Plancks konstant gange lysets hastighed over bølgelængden, altså lambda af fotonen.